æggeløn 10 grader på omlaget, vi skulle videre til køkkenet. Nå, mor. Jeg har aldrig set den. Mor og pige. I et øjeblik, der tænkte jeg, der skulle jeg kunne se på mig. Nå, hun er sød. Ja. Lille pige. Hej, du er. Lille pige. Jeg er så fin. Hvor skulle du ikke også filme sofus? Jo. Så skulle jeg sove med en kollega i det år, så skulle jeg sove med dem op på universitetet, der bor dernede. Så hun giver mig en nøgle, jeg ved, så hun giver mig en nøgle, den eller sådan noget. Så der om natten, så kommer jeg op.